Jeg prøver. Hey. Hvor er vi? Nå, men som I kan se, der er der en, der hedder Diglet. Og Du har det er glemt bare den der. Mm. Den hedder... Jamen. Repower. Og den der hedder Wooly. Og den... Nå, lige meget, men... Nå, vi går bare til... Du filmer bare... Du skal ikke sige, hvad det hedder. Du skal bare filme den Pokémon. Næste side. Det er som min ven Victor. Og det er mig. Hold op. Sådan der. Det var det. Okay. Vi har glemt den her. Jo, jeg har. Dem der. Og det er min fede stol. Og det er min ven Vitas. Nå. Dem her. Rolig nu med min mappe. Ved du godt, at den Robin Samse kan se det? Og der har vi den legenden. Filmet dybt. Næste side. Latias. Og som jeg har givet ham, det er den her nede. Ja. Men jeg har givet ham mange flere. Og jeg har givet dig min bedste. Næste side. Jeg tager dem lige op. Som I kan se, har han 2 legender. Den er mest sjælden. Hvor mange minutter? Køb den igen. Nej.